Rasmus, han er meget udadvendt. Han snakker med alle mennesker. Et menneske, der er åben for alt. En travl mand. Stor rummelighed. Han bliver kaldt Djurslands Georg Gearløs. Jeg kan godt lide udfordringer. Altså få tingene til at lykkes. Han blev selvstændig som kun 18-årig, og så brænder han for at skabe opfindelser, der kan hjælpe de medmennesker, der har flere udfordringer i livet end de fleste. Et af de små finurlige løsninger, vi har lavet, det var et behov for en ungdomsskole for handicappede. Og der skulle de have en hammer nede i sløjtlokalet, sjovt nok. Og den hammer havde et andet skaftvinkel end en normal hammer. I dagens udsendelse i serien om pionerer i erhvervslivet i Østjylland, besøger vi Rasmus Henriksen og hans lille virksomhed med den store opfindsomhed, Jysk Handy i Hornslet. Jysk Handy er en lille og overskuelig virksomhed med 7 ansatte. Men hvad der mangler i størrelsen, opvejes så rigeligt af ejeren og iværksætteren Rasmus Henriksens utrættelige energi at gå på mod. For mig handler det om, at jeg tror på mig selv. Jeg tror, at det vi gør her kan gøre en forskel. Under dagligdagens faste arbejdsopgaver på værkstedet rumler opfindsomheden med hele tiden at udvikle og forbedre de hjælpemidler, som mennesker med fysiske handicap er afhængige af for at få et bedre liv. Gennem 25 år har Rasmus udtænkt og produceret specialløsninger på alt fra senge til toiletter og kommunikationsmidler. Det var det, vi i forhold til det, vi også aftalte. Jysk Handy er vel selvfølgelig mig og min stædighed. Og når man nu har en gruppe mennesker, som har nogle behov, som ikke kan dækkes af standardløsninger. Og det var det, jeg så meget hurtigt, at der må simpelthen være et marked for løsninger, specielle løsninger til den her gruppe mennesker. Der er masser af udmærkede hjælpemidler, man kan købe, som er en standard, høj kvalitet. Men der er et hul, hvor tingene ikke er udført. Enten en tilpasning på stolen, eller et behov, som slet ikke er dækket af et standardprodukt. Og det er det, Jysk Handy gør, og det har de gjort lige fra starten. I dag får Rasmus besøg af Antoniette. Goddag. Velkommen til. Hun er aktiv i Muskelsvindfonden, og sammen skal de forsøge at finde en god toiletløsning på et helt basalt, og for så vidt også helt banalt problem for de fysisk handicappede, når de går på sommerens populære musikfestivaler. Ikke mindst Muskelsvindfondens egen grøn koncert. Altså, der findes handicaptoiletter på festivaler, og også store handicaptoiletter, men problemet er, at man aldrig kan have sin lift med derude samtidig, så det er altid mit problem, uanset om man er på Skanderborg eller uden for Skanderborg. Det er, at handicaptoiletter oftest er bygget for, kan man sige, rigidt efter et mål, som så ikke passer til os kvinder, der tit har brug for en lift, hvor mænd kan bruge en kolbe. Der kan kvinder ikke på samme måde bruge en kolbe. Og det er det, vi ønsker at lave en løsning til. Ja. Så det er jo ikke kun Skanderborg, men det er jo også hverdagsoplevelser og en tur til København og besøge nogen og sådan noget. Kvinder med muskelsvind og kvinder, der er siddende generelt, har jeg en fornemmelse af, i hvert fald ligesom mig selv, holder sig mellem 8-12 timer om dagen, når de er uden for eget hjem. Ja, 8? 8-12 timer. Det er, min egen rekord er 12 timer. Ja. Hvor du simpelthen har måttet holde dig, fordi du ikke har kunne komme på toilet. Ja, fordi der ikke er noget, der er ordentligt. Ja. Altså i og for sig er det aller vigtigste, det er faktisk at lytte. Det er faktisk at lytte til, hvad brugeren siger. Og så få lavet en forventningsafstemning. Fordi der er nogle af de ting, de ønsker sig, som ikke kan lade sig gøre. Enten af økonomiske årsager, fordi det bliver meget dyrt, eller urealistisk dyrt. Eller fordi, at de fysiske lov siger, at det kan ikke lade sig gøre det her. Men vi kan lave noget andet, som ligner det rigtig meget og udfylde de samme behov. Men det hører til undtagelsen, at brugerne kommer på besøg på værkstedet. Som regel er det Rasmus, der tager ud på besøg der, hvor brugerne er. Så det første og det væsentligste, det er at møde den. Og jeg gør meget en dyd ud af, ikke kun en dyd, for det er også en nødvendighed, i at køre ud til dem der, hvor de er, i deres egen vante omgivelse, om det er på arbejdspladsen, eller det er soveværelset, for de skal have en seng, eller det er hjemme hos familien, fordi de har et handicappet barn. Og der vil jeg gerne møde dem alle sammen, far, mor, og måske nogle hjælpere og brugeren selv. Og så er der selvfølgelig fagpersoner.
Og den forventningsafstemning, den er vigtig. Fordi det er den, der definerer, om vi rammer. Og når man ikke rammer, så er det dybt frustrerende, fordi så er det mig, der ikke har hørt efter. Jamen, jeg skal ud til en pige i morgen, som skal have monteret en computer på sin kørestol. Og i en bil og på en riehøne, sådan her. Så sådan en kørestol er ikke altid lige, der er et beslag til at skrue noget på. Så jeg er ved at lave et specielt beslag, så jeg kan skrue den på rammen på hendes kørestol. Så det er nogle gange det der med at tænke lidt ud af boksen, så hvad kan jeg lade, fordi mange har mange store idéer. Den skal lige kunne alt det her, og når vi må ikke fylde noget. Og den skal være nærmere sejre på. Ja. Men så er der jo de der grænser i virkeligheden der også. Ja. Så prøv så frem med erfaring. Spørg og snak. Som sand pioner er Rasmus ikke bange for at gå utraditionelt til værks for at finde nye løsninger på velkendte problemer. Og sådan startede det hele, da han allerede som ung opfandt, hvad der ligner et kødben udskåret i træ, som løsning på et problem, præsenteret for ham af en hjemmesygeplejerske, der i parentes bemærket også var hans mor. Det er det jo ikke, ikke i forhold til dig, men i forhold til... Hun havde haft kontakt med en konsulent for en virksomhed, som havde været at skulle afdække en speciel opgave, som hun havde til konsulenten. Konsulenten havde tydeligvis misforstået opgaven, for min mor var vred og skuffet, og kommunikerede et eller andet med, at det kunne simpelthen ikke forstå, at det kunne misforstås. Fordi det var da så let, det der skulle til. Og vi sad jo omkring bordet, og jeg tror egentlig, jeg ved ikke om jeg gjorde det samme dag, men meget hurtigt gik jeg over i mit lille værksted, som jeg havde dengang. Jeg har altid haft værktøj. Så jeg gik over og flyttede det, hun havde sagt, til os ind i en lille praktisk detalje. Man kan jo ikke sige, at det er et produkt af høj kvalitet, men det var bare det der med at få et eller andet budskab, som min mor havde givet ved bordet, til en praktisk løsning. Og det meget enkelt gik over og skar ud af et stykke træ, næsten ligesom den her, var egentlig bare noget, som kunne placeres fast mellem lårene, sådan at benene kunne holdes adskilt. Patienten havde sklerose, og sklerosepatienten har nogle krampetrækninger, som er meget voldsomme og meget stærke, og det kræver meget stor fysik for at kan adsprede benene, og samtidig skal udføre, hvis det er intim hygiejne eller andet. Så den her skulle kunne gøre det, at den kunne placeres mellem lårene, og så er de fri for at bruge kræfter på at holde lårene adskilt, men man kan så i stedet arbejde med det. Og det gav til min mor, så sagde, var det ikke det her, du mente? Altså var det det, han skulle have lavet? Så sagde hun, lige præcis. Ja, det brugte jeg da vældig, fordi det var jo en stor hjælp. Jeg manglede jo for at kunne... Han er sagt, gør det, jeg skulle. Min mor er en meget stædig person, og jeg har altså arvet noget af den her stædighed helt tydeligt i forhold til det med, at man ikke giver op, når man er udfordret af en problemstilling, som ikke er tilfredsstillende løst. Købing kan man kalde det, der er kimen til, at jeg opdager, at der er noget, der hedder hjælpemiddel, og der er noget, der hedder hjælpemiddelbranchen. Og det der så kommer til på et senere tidspunkt, det er jo meget, meget ældre, eller senere, jeg tror det er en gang i 89 eller sådan noget lignende, hvor jeg kontakter sklerosehospitalet i Ry. Nu her, det her var jo en sklerosepatient, det her blev lavet til, så jeg tænker, det må være oplagt, at man kontakter dem og spørger om de vil være med på, at vi udvikler et produkt til deres patientgruppe, som skulle kunne løse den her problemstilling. Og lige siden har de to sklerosehospitaler, der er i på Sjælland og i de Ry, været vores faste kunder, og det er jo så 30 år siden snart. Det er lang tid siden. Skal du sige? Ja. Hvad bringer dig her? Og så var der allerede som teenager ved at tegne sig en karrierevej for den opfindsomme djurslandknægt med det gode håndelag. Og det var ikke nogen overraskelse for den gamle sløjtlærer fra folkeskolen, at Rasmus kunne noget særligt med hoved og hænder. Jeg har haft mange elever igennem, og nogle af dem stikker sådan næsen frem. Og det har Rasmus gjort ved at komme tilbage igen og sige, nu har jeg... lavet en virksomhed. Nu har jeg 30.000 stykker værktøj. Kom ned og se dem og sådan noget der. Og det har jo været Rasmus. Og Rasmus selvom jeg kun havde ham til sløjt, så ved jeg også, at han havde store besværligheder med dansk læsning og skrivning og sådan noget der. Men han var jo aldrig en af dem, man sådan hørte om på lærerværelset.
var en af uromagerne, fordi at han nu ikke kunne finde ud af det der. Han var en dejlig, dejlig dreng at have i skolen. Lige fra barnsben har idéerne blomstret i Rasmus. Og der har været plads til, at de kunne udfolde sig i et barndomshjem, præget af rummelighed. Han har altid været nysgerrig og fundet på, også sådan næsten før han, man synes, han kunne noget. Altså, jeg har et eksempel på en gang, hvor jeg ligger og sover. Og så, da jeg vågner, så har han lavet en vældig vej af mel. Og den cykler han på sin trehjulet cykel, og den er jo sådan vældig snodet ind i stuen. Og så har han også lavet en vej af alle mine LP'er. Han kom jo også fra et hjem, hvor de fik rige muligheder. Jeg kan huske, jeg var derude en gang, hvor de boede i Søby. Og så var en hel fløj af bygningen, en hel længe, lavet om til børnene, hvor de gik og havde værelse og køkken og stue og alt sådan noget. Der boede de over, og de var sådan meget selvhjulpende. Hvis det er gamle skolelærer og andet, der er aktive, så er det, ja, kan det blive en god historie. Og sådan blev opfindsomheden en del af Rasmus' DNA. Han startede sin egen virksomhed som 18-årig og tog en uddannelse som tømrer. Jeg er meget, meget ung. Fik lavet med en god kammerats hjælp en annonce, som jeg hang op i lokale brus. Jeg er i gang med at blive tømrer. Det vil sige, at der har jeg været 16 år eller sådan noget lignende. Måske 17. Og der tænkte jeg, ja, men altså, jeg skal da også selv ud og have opgaver. Og den her fik jeg lavet, fik den hængt op nede i den lokale brus, i sådan en lille daglig brus, hedder det vel nu om dagen. Og den gav faktisk opgaver med det samme. Jeg havde opgaver, men den gav bare endnu flere opgaver. Og det var i lokalsamfundet, hvor jeg var kendt for at være en pålidelig håndværker. Mit allerførste køretøj er faktisk en cykel, og det er en gammel Long John, som jeg selv faktisk fandt på en losseplads og satte i stand. Og det er utroligt, at den egentlig kan køre nu. Det kan den. Jeg bruger den selvfølgelig ikke til opgaver mere, men de første, ikke så længe, men de første opgaver er det faktisk sådan, at jeg har læsset vognen her med materialer og stiger, og måske cyklet ind på tømmergården i Hornsvæld og hente materialer og cyklet tilbage til opgaven og løst den. Næste stop på karrierevejen blev at udvikle hjælpemidler til fysisk handicappede. Et af de første produkter, som stadig udgør en central del af produktionen, er en specialseng til autistiske børn. Autistiske børn har et stort behov for at være beskyttet, også beskyttet mod dem selv. Og det her, den her seng her, den kan sagtens også blive polstret, det bliver den her faktisk. Polstret hele vejen rundt, så der kommer en låg her ved siden af, og der bliver der et lille glughul. Sådan at den polstring, som vil være, også på de tre andre låger, men der kommer en lille firkant her, hvor man kan kigge ind. Typisk en polstring, den gør, at hvis børnene har et udfald med en arm eller ben, som de normalvis vil slå ind på sengen, jamen så polstrer vi sådan, at det er et blødt materiale, de rammer ind på. Og det virker selvfølgelig lidt som et overgreb, at man putter barnet ind i den her ramme, men rigtig mange børn bliver faktisk trygge af det, fordi at så er de i en verden, som de kan overskue. Rasmus har skabt en arbejdsplads, hvor alle de ansatte er blevet smittet af passion og engagement med at udtænke de bedste løsninger, og hvor det ikke kun handler om forretning, men også om glæden ved at udføre et arbejde, der gør en forskel. På en eller anden måde giver det jo, skal man sige, en form for indhold eller sådan, fordi altså det er jo ikke bare ligesom at skifte dæk og udstødning. Det kan også være fint nok, men det kan godt blive lidt kedeligt i længden i hvert fald for mig. Og det sjove er, at der er mange gange at se altså, smilet og glæden, når de så er langt. Nogle er måske et år undervejs med at få en bevilling og få prøvet at gøre ved, og inden det så er monteret. Så mange gange er det jo en lang forventning, som så bliver udløst lige pludselig, og de kan snakke
Og der er jo rigtig mange, som vi kommer ud til, som altså mange børn især, hvor de skal starte med en eller anden computer, hvis de aldrig har haft et sprog før. Hvor de tænker, at de kan nok ikke så meget, det er ikke sikkert, at de kommer til at du nogensinde. Og så i løbet af måske 3 måneder, så wow, så kan de jo bare helt vildt meget. Men de har bare lige kunne sætte ord på det, fordi de har ikke haft noget at gøre med. Eller de har ikke siddet det rigtige sted, så de kunne ikke bruge det i dagligdagen, og så bliver det bare lagt væk. Min første indtryk af Rasmus og mig var jo en mand med et stort smil, der kom ind. Og et menneske, der er åben for alt, og aldrig ser en begrænsning. Jamen altså, Rasmus han er jo meget udadvendt. Han snakker med alle mennesker. Det er faktisk et godt stykke håndværk, Andersen, igen. Tak. Jeg oplever en menneskelighed og en kontakt til de handicappede, som er... altså, det er jo en helt anden verden end at sidde over for nogen med slips på og skal prisforhandle. Og det er to vidt forskellige ting. Så det er noget af det, jeg godt kan lide ved at være på Jysk Handy. Og ved at arbejde sammen med Rasmus også. Altså. Er vi enige om, at vi trækker dem her hjem og trivialiserer dem selv, inden de kommer til elgarantering? Ja, det er vi enige om. Det er også lidt ligesom sidst, hvor vi har styr på den proces. Ja, så vi gør det. Ja. Jeg vil håbe, at den stemning, man rammer, når man kommer her, det er, at man kan mærke, at der er en glæde for at arbejde her. At man tager det, vi laver, alvorligt. Det er jo ofte mennesker med nogle udfordringer, som er langt større end dem, vi kan forestille os. Rasmus har aldrig lidt af mangel på idéer, og han har altid haft travlt med at søsætte nye projekter. Men med tiden blev det nødvendigt med en mere landfast person, der kunne skabe struktur i det stigende papirarbejde omkring lovgivning og dokumentation. Jeg kommer til at kende Rasmus tilbage i 2002 eller sådan noget, hvor vi igennem spejder faktisk. Og han spørger sådan stille og roligt om jeg ikke burde ansætte en ingeniør, fordi at det er lige det, jeg har brug for. Og han siger til mig, at jeg kan prøve at komme ud og se det nye værksted, som så er det herude. Og det var jeg sådan en dag. Og siger, jo, selvfølgelig. Altså, du kan en masse ting, og du kan rigtig meget af det, jeg ikke kan. Så lad os se, om det her det kan holde. Og stille og roligt, så begyndte jeg jo, det er sådan måske min lidt systematiske natur, det er sådan, at jamen, vi er nødt til at have en tegning på, hvordan det her det ser ud. Rasmus tegner også, men det er sådan mere skitser. Han kommer hjem med nogle håndskitser. Og man skal være lidt ekspert nogle gange for at læse hans mål og sådan noget. Jeg begyndte så, altså med den baggrund, jeg har, at tegne nogle af tingene ned og sådan sætte det i nogle ringbind. Og så kunne vi også kigge på, hvordan det så vi gjorde sidste gang og sådan noget. Stille og roligt. Og det er egentlig bare, kan man sige, det hele er startet der. Jeg går i værkstedet og arbejder side om side med Rasmus, og han kommer hjem med nogle ting, og jeg laver det. Og så, ja... Jo flere folk vi er blevet enige, jo mere sidder jeg herinde på kontoret. Nu tager jeg bare ud i fri position her. Og det er enten, der kan vi gå den vej, at enten er det her et eller andet, som, hvor du støtter på. Og det her er kun, det, der er ingen tryk på nu. Så du sidder nede på dit normale sæde. Mm. Og så lige så snart du skal hæves, og det her er kun en idé, så lige snart du skal hæves, så kommer der lidt andet. Ja, så sidder sådan en lille kompressor med en lille ventil herinde. Så ville det kunne være sådan, at det her det måske var 2 eller 3 kamre. Det kan være sådan et delt op. Det kan du selv styre. Det har været rigtig dejligt at starte et samarbejde med et firma, som rent faktisk lytter til ens behov og tager ens behov ind under huden og ikke negligerer noget som helst, men faktisk også er god til at spørge videre ind til noget, jeg måske egentlig ikke har tænkt over at have af behov. Fordi en ting er, at jeg har det fra et brugerperspektiv, men Rasmus og dem, der er her, har det jo for mere et materielt perspektiv, hvor de kan sætte de materialer på de behov, som jeg så beskriver. Og det er jo ligesom det, der skal til, synes jeg, i det ideelle samarbejde, at jeg kan komme med et behov, som de så forhåbentlig kan afdække. Og hvis de ikke lige føler, at de kan afdække det, så finder vi en måde at afdække det på alligevel. Det synes jeg er meget sådan ånden her, det er, at der altid er en løsning, og hvis der ikke er, så skaber vi den sammen. Jeg kan godt lide udfordringer. I forhold til både de kreative, men også de fysiske, altså få tingene til at lykkes. Vælge de rigtige materialer, træffe de rigtige beslutninger i forhold til styrke og den slags ting. Hvis den er bred nok til, at jeg ikke hele tiden hviler mit lår på en syning, for eksempel, ja. Men at det går lidt længere. Altså sådan, så du kan faktisk mærke en syning? Ja,
Det kan du. Ja, det kan jeg. Og 3 måneder senere kunne Rasmus præsentere en prototype på et mobiltoilet på en af sommerens musikfestivaler. Og teltet er på vej i produktion. Meget er sket siden arbejdsopgaverne kunne rummes på en budcykel. Rasmus har fået skabt en stabil og levedygtig forretning, hvor den vigtigste kunde er det offentlige. Og kunder og brugere, det er jo faktisk en lidt sjov størrelse, fordi kunder er jo egentlig meget ofte ikke vores brugere. Fordi kunderne er jo kommunen, det er dem, der betaler. Men vores brugere er dem, der har behovet. Og vi skal være i kontakt med dem begge to. Men det er ikke alle forhold, man selv er herre over. Og flere gange har omvæltninger på den landspolitiske scene skabt rystelser hele vejen gennem det offentlige system og ud til de private leverandører. Således var skattestoppet i 2002 nær ved at tage livet af firmaet. Og det er jo et vilkår, vi ikke kan gøre noget ved. Men det, der sker, det er, at der bliver indført skattestop. Og skattestoppet skal jo udføres af kommunerne. Og kommunerne lukker dybest set for kassen fra dag 1. Og jeg har 2 medarbejdere, men vi har ingenting at lave. Intet at lave. Og jeg tror selv, at det er mig, der er noget galt med, fordi telefonen ikke ringer. Og oplever faktisk på at ringe til mig selv, fordi der er alt andet, må der jo være galt. Men jeg opdager, at nej, det er ikke det. Det er fordi, at der er sket et eller andet her i systemet, så det her behov, der er for de her specialløsninger, ikke bliver indfriet. Men kommunerne i løbet af et års tid finder de benene at stå på, og begynder at bestille, og der er der så igen klassisk ophobet sig et behov. Så jeg får meget travlt, lige da det kommer igen, fordi der er en efterspørgsel, som er meget stor. Det næste store dyk kommer med kommunalreformen i 2007, hvor amterne bliver nedlagt, og handicapområdet flyttes fra 14 amter og ud til 98 kommuner. Hele virksomhedens netværk forsvinder og skal bygges op forfra. Og vi har et problem, fordi at 75% af vores opgave kommer fra amtet og amterne, og det er altså både fra København til Aalborg til Aarhus, til at vi i løbet af meget kort tid ikke har amterne, og ikke har netværket, og ikke har kunderne. Og det stiller os en ret voldsom udfordring. Og vi skal nu i stedet for at have de her 16 amter, så skal vi til at have kontakt med 98 kommuner. Mange, mange flere mennesker i forhold til fagpersoner, og også nogle andre måder at arbejde med økonomi. Men vi regner med, at der kommer opgaver ret hurtigt, fordi at brugerne er jo om på den anden side, og behovet er ikke blevet mindre i mellemtiden. Det kommer faktisk til at tage et stykke tid, at inden opgaverne bliver gennemført, inden at brugernes behov bliver realiseret. Men Rasmus er ikke kun opfindsom. Han er også stedig og satser på, at fremtiden ligger i at gå væk fra enkeltstående specialløsninger over til serieproduktion. I første omgang gik jeg måske en lille smule i panik, men det første, vi tænkte, det var jo, jamen, der er noget, vi er gode til. Og det er jo i virkeligheden at være innovativ. Det er at gøre en idé til et produkt. Og så begynder den her tanke om at sige, jamen, i fremtiden er det ikke sikkert, at vi i samme grad, som vi har gjort indtil nu, skal lave specialløsninger. Men vi begynder at tænke standardtanken. At hvis vi skal igennem det her, så skal vi måske begynde at kunne standardisere nogle produkter. Og det er det, vi i princippet overlever på. Jysk Handy har fået vokseværk. Der skal en ny tilbygning og en stor udvidelse af produktionsarealet til, for at kunne rumme Rasmus nye idéer og fremtidsdrømme. Jeg har jo en tro på, og egentlig også en definition om, at vi skal se, om vi kan ramme en vækst på omkring 20% om året, for at have noget dynamik til at løfte os fra kunden og lave specialløsninger til også at kunne producere standardløsninger. Der gerne må sælges uden for landets grænser. Gør det jo allerede i dag, men det må gerne vokse. Og det skal man investere for, at det kan lykkes. Det kommer ikke af sig selv.